Jeg søgte ind på DTU Board Education, fordi jeg gerne vil kickstarte min karriere 2.0. Det vil være inden for startup og scale-miljøet og for at skabe noget netværk og noget viden. I forhold til hvilke værktøjer færdigheder, jeg har fået fra DTU Board Education, så er det simpelthen den stejleste læringskurve, jeg nogensinde har haft. Og det er fra værktøjer inden for strategi i startup-miljøet til bare guidance til do and don'ts, de gode råd for folk, der er der og har været i industrien længe. Godt råd til kommende studerende. Det er bare at gå i gang. Jeg tænker, at det her det er et offset til at være med til at fremme fremtidens danske erhvervsliv.